Her er det Sigge og Henrik fra Cand.Psych. Kurset Grundlæggende Krisepsykologi er det kursus, alle skulle på. Det er i hvert fald det, vi rigtig ofte får at vide, når nogen har været på det kursus. For kurset er fra 9 til 16 spækket med alt, hvad du har brug for. Vi hører mange deltagere på det her kursus, der fortæller, at det lige præcis var det, de stod og manglede, og at de netop er imponeret over, hvor meget vi kan nå på bare en enkelt kursusdag. Og på den enkelte kursusdag, der kan vi nemlig nå en hel masse, som både er teorien bag den grundlæggende krisepsykologi, og så er der faktisk også noget, som er noget mere praksisorienteret. For på slutningen af dagen, der får du nemlig adgang til den metode, der hedder kort krisesamtale. Det er altså en metode, hvor du med meget få midler og på forholdsvis kort tid kan tage en samtale med et kriseramt menneske, og samtalen bliver både nogenlunde hurtigt overstået, samtidig med, at den har meget høj værdi. Så hvis du lige står nu og tænker, jeg kunne godt tænke mig noget grundlæggende krisepsykologi, både teori og praksis, så er det det her kursus, du skal på. Lige om et øjeblik, så vil Sigge gennemgå programmet, så du kan se, hvordan dagen er bygget op. Og efter det, så vil Henrik sige en hel masse vigtigt om, hvordan undervisningen foregår. Nu skal vi lige se på programmet til grundlæggende krisepsykologi. Lige nu der kan du ikke se hele programmet, men jeg skal selvfølgelig nok scrolle ned, så vi kommer igennem det. Hvad du i hvert fald kan se, det er, at vi her på det her fantastiske endagskursus begynder klokken 9. Og vi begynder med en halv time, hvor vi lige siger velkommen og goddag til hinanden, og lige får at høre, hvem det er, vi skal være på kursus med. Når vi er færdige med det, så går vi i gang med det, der hedder generel forståelse af kriseramte mennesker. Og her vil vi simpelthen give dig al den viden, vi overhovedet har, sådan på det teoretiske plan, krydret med en hel masse eksempler fra vores hverdag, som jo er fyldt med krise-traume-viden. Vi vil fortælle dig lidt om, hvordan mennesker er helt ens, når vi udsætter dem for det ene og det andet, og så vil vi fortælle dig, hvor mennesker er forskellige, og ikke mindst hvorfor. Som du også kan se på programmet, der hvor du er lige nu, så handler det her også om at forstå teorien om meningsfuldhed og sammenhæng, som nemlig er 2 begreber, kriseramte mennesker forsøger at navigere i og forsøger at genoprette i en ny virkelighed. Desuden vil vi også komme ind omkring kriseramte menneskers behov. Så som du kan se, så i de her timer, der ligger før frokost, så bliver du altså rigtig godt klædt på, rent teoretisk, med alt den grundlæggende krisepsykologi, du overhovedet har brug for. Selvfølgelig skal vi også spise frokost, så derfor så scroller vi lige en gang, så resten af programmet kommer til syne her. Vi spiser frokost i 3 kvarter, så der er god tid til at blive mæt, og måske også tage en enkelt telefonsamtale eller svare på en enkelt arbejdsmail. Hvem ved? Måske vil du også ud og gå en tur. Det kan være meget rart med lidt luft til hovedet, når så meget ny viden skal have plads derinde. I hvert fald så er det sådan, at når vi er færdige med at spise frokost, så går vi til det, der hedder krisehåndtering i den akutte fase. Det hører med til den grundlæggende krisepsykologi, at du lidt bliver sat ind i det, der hedder den akutte fase, og som du også kan se, den efterfølgende periode. Så der er lidt forskel på, hvad man kan gøre for kriseramte mennesker, alt efter om de befinder sig i den akutte fase eller den efterfølgende periode. Så derfor er det også sådan opdelt i programmet. Det er rigtig vigtigt at forstå, hvad der ligger i den akutte fase, og det er rigtig vigtigt at kende noget til mennesker i chok, hvad chok er, hvorfor vi egentlig bliver chokeret, og hvordan man er sammen med mennesker i chok, hvordan man støtter dem bedst muligt, og hvad man ikke skal gøre. Derfor får du masser af praktiske råd og redskaber til, hvad du kan gøre i den akutte fase. Når vi er færdige med det, så mangler vi bare krisehåndtering i den efterfølgende periode, og den efterfølgende periode kan i den her verden være rigtig lang. Her skal vi ind og tale noget om, hvordan man har samtaler med kriseramte mennesker. Så der bliver vi endnu mere sådan lavpraktiske. Hvordan går vi sådan helt praktisk til værks? Vi har nogle rigtig gode tips og tricks og hacks
Både til det rent lavpraktiske, hvor man kan sidde, hvor man ikke kan sidde, hvad man ellers kan gøre, og så selvfølgelig også til det rent samtaletekniske. Faktisk får du en metode med hjem, som du kan se her, hedder kort krisesamtale. Det er en ikke-terapeutisk metode, så hvis du ikke er psykolog eller terapeut på anden måde, så fungerer det også rigtig godt til dig, for det er en støttende samtaleteknik. Det er en teknik, man kan bruge, hvis man heller ikke har særlig lang tid. Alt, hvad man har brug for, er måske omkring et kvarters tid. Og hvis du bruger den her kort krisesamtale, ja, så mener vi faktisk, at du kan komme med noget rigtig, rigtig fornuftigt og en rigtig, rigtig god hjælp på altså ret kort tid, og noget, som endda giver rigtig god mening for et kriseramt menneske. Det handler meget om mod, empati og anerkendelse, som du kan se, og det skal vi snakke meget, meget mere om på kurset, hvor vi også har nogle små praktiske øvelser, man kan lave med hinanden. Så det er dagen, som den ser ud, fra klokken er 9 til den er 16, og vi mener selv, at dagen er fuldstændig fyldt med alt, hvad du overhovedet har brug for i forhold til den grundlæggende krisepsykologi, både hvad angår teori og hvad angår praksis. Nu har Siggi gennemgået programmet for dig, så du kan se, hvordan dagen den er bygget op, og hvordan vi kommer de forskellige emner igennem på en dag fra 9 til 16. Nu vil jeg sige lidt om, hvordan vi griber det an rent undervisningsmæssigt. Og som du kan se, så har vi de 3 overskrifter her, som også fremgik af programmet. Og så vil jeg sige lidt sådan om kurset generelt. Og jeg vil starte med at sige, at det her det er jo et grundlæggende kursus i krisepsykologi, hvor vi også arbejder med sådan noget som krisehåndtering, psykisk førstehjælp og ikke mindst noget samtaleteknik, sådan så du lærer at sige de rigtige ting og stille de rigtige spørgsmål. Det her det er kurset, du ikke finder andre steder, fordi vi har fået proppet så utrolig meget ind på den her ene kursusdag, så vi ved, at vi kommer det hele meget grundigt igennem. Vi har også tænkt os at lære dig alt det, som ingen har lært dig før. Og det gælder uanset om du har en hel masse uddannelse i det her i forvejen, eller du er sådan novice inden for det, så ved vi, at vi kommer til at fortælle dig noget, som er nyt og er anderledes i forhold til, hvordan du har hørt om krisepsykologi andre steder. Vi sørger selvfølgelig for, at du får en god teoretisk grundforståelse, så vi har sådan et fælles grundlag at tale ud fra. Men det er ikke teori for teoriens skyld, for det er vi ikke selv super begejstrede for. Det begynder først at give mening med teori, når vi kan binde det op på noget i den virkelige verden. Og nu er det jo sådan, at både Siggi og jeg arbejder i klinik, så når vi ikke holder kurser, så sidder vi og taler med klienter og patienter. Og vi har jo specialiseret os i at arbejde med kriseramte og traumatiserede mennesker, så vi har rigtig mange eksempler med fra vores hverdag. Og vi omsætter det naturligvis på en måde, så vores klienter og patienter ikke kan genkendes. Vi har jo trods alt en meget udstrakt tavshedspligt i vores arbejde, men vi kan sagtens trække essensen ud af det, der foregår, sådan så vi kan give gode eksempler fra hverdagen på, hvordan alt det her krise- og traumestof ser ud, når mennesker bliver ramt af det i virkeligheden. Vi vil også gøre rigtig meget ud af at fortælle dig, hvad det er, der er det vigtigste, når du arbejder med eller skal omgås kriseramte og traumatiserede mennesker. For der er selvfølgelig utrolig meget, der er vigtigt, men som årene er gået, er det gået op for os, at der findes én ting, som er vigtigere end alt muligt andet. Så man kan sige, hvis man skulle tage én ting med fra kurset, så var det måske det her med, at når vi taler med kriseramte og traumatiserede mennesker, så skal vi altid bestræbe os på at hjælpe de her mennesker med at trække farligheden ud af deres oplevelser. Men det mener vi, at selve den hændelse, de har været udsat for, kan jo have været helt utrolig farlig. Der kan have været liv på spil, der kan da være liv gået tabt i det, der er sket.
Så man kan sige, at den situation, vi taler på baggrund af, kan jo have været ekstremt farlig. Men, og det her pointen kommer, det er aldrig farligt at tale om oplevelsen. Der er stadigvæk mange mennesker, som tror, at man kan komme til at retraumatisere andre mennesker ved at bede dem om at fortælle om, hvad det er, de har oplevet. Og vi vil så gøre en hel masse ud af på kurset her og fortælle dig, hvorfor du ikke skal være bange for at retraumatisere traumatiserede mennesker, selvom du gerne vil tale med dem. Vi viser dig ganske enkelt, hvordan du hjælper de her mennesker med at få talt farligheden ud af det, de har oplevet, sådan så I faktisk kan tale om det, uden at nogen tager skade af det. Det er en meget væsentlig pointe i alt det her arbejde, som vi også laver til daglig. Vi kommer med andre ord til at lære dig en hel masse om, hvordan du skaber kontakt til kriseramte og traumatiserede mennesker, hvordan du fastholder kontakten, hvordan du håndterer den her kontakt, sådan så du ikke bliver overvældet af det, der foregår, og sådan så dem, du taler med, oplever at have en meget nærværende og opmærksom samtalepartner. Fordi selvom de her mennesker har det svært, så er der jo en grund til, at der er en samtale, som finder sted. Der er simpelthen nogen, der har brug for at tale med dig, og det er dig, der ligesom er blevet valgt, og det er dig, der har stillet dig til rådighed, og derfor så skal du også kunne være i den her kontakt, uden at det bliver svært for både dig og den anden. I løbet af kursusdagen kommer vi også til at give dig alle vores do's and don'ts, som det jo så smukt hedder, så du ikke behøver at begå de klassiske fejl, som vi alle sammen er så bange for at begå. Og hvis nu vi skal være helt ærlige, nu har Sigge og jeg jo været i det her game i rigtig mange år efterhånden, men da vi var nybegyndere, der begik vi helt sikkert også fejl. Vi har helt sikkert sagt ting, spurgt om ting, som ikke lige ramte helt plet, og det har vi jo godt kunnet mærke. Og jeg er nu ret sikker på, at ingen har taget skade af det, der er foregået, men derfor kunne det godt have fundet mere hensigtsmæssigt sted. Så vi vil vise dig, hvad du skal gøre, og vi vil også fortælle dig, hvad du ikke skal gøre, sådan så du har meget mere is i maven, når du går fra kurset. Og for sådan at sætte toppen på kransekagen, inden kurset slutter, så bruger vi den sidste del af kursusdagen på en helt konkret metode, nemlig den, der hedder kort krisesamtale, også forkortet KKS. Det er jo sådan, at mange steder på arbejdspladser, i organisationer, på frivillige steder, krisecentre, bosteder, hvor man nu måtte færdes, der har man ikke altid så meget tid til sin rådighed, som man kunne ønske sig. Der er ikke altid mulighed for at gå ind og lukke en dør, tænde for den røde mødelampe og så få fred og uforstyrrethed i en times tid ad gangen. Nogle gange så er der bare mere fart på derude. Og mange har efterlyst en metode til samtaler, hvor man måske kun har et kvarters tid eller sådan noget lignende. Og derfor så har vi udviklet den her metode, der hedder kort krisesamtale. Og det er simpelthen en helt konkret metode, som du lærer. Vi viser, hvordan du bruger den. Og det er en metode, der gør, at du kan tale med et kriseramt menneske, uanset om det er akut eller det ikke er så akut. Så kan du tale med det kriseramte menneske på en måde, som er rolig, som er værdifuld, og som faktisk giver en samtale, der har et udbytte, så den kriseramte efter samtalen er meget mere klog på, hvad der skal ske, når jeres samtale er slut. Så det er altså en helt kort metode. Den er ikke terapeutisk, men den er meget værdifuld i forhold til at hjælpe mennesker videre fra, hvor de er lige nu, og et skridt videre i retning af at finde ud af, hvad de skal gøre for at komme videre. Når den her kursusdag er slut, så har du vores garanti for, at du er rigtig godt klædt på til at gøre det allerbedste for kriseramte mennesker. Og som Sigge også sagde, da hun gennemgik programmet, så er det jo både det akutte og den efterfølgende periode, vi ser på. Vi sørger for på sådan en kursusdag, at du får lov til at stille alle dine spørgsmål. Vi skal gøre vores absolut bedste for at svare på dem. Der er ikke noget, man ikke må spørge om. Der er ikke noget, vi ikke kan tale om på den her dag. Men vi sørger til gengæld også for,
at vi leverer verdens bedste undervisning. Du får selvfølgelig et rigtig fint kursusmateriale, som du kan bruge efterfølgende. Og når du går ud af døren efter den her ene kursusdag, så ved vi, at du har meget mere styr på, hvad du skal gøre i forhold til kriseramte og traumatiserede mennesker. Så vi glæder os rigtig meget til at indvie dig i hele det her område. Vi glæder os rigtig meget til at se dig på kurset. Og du må meget gerne tage en kollega med.